Mit navn er Torben Willemus. Jeg er læge her på ungeafdelingen på Skejby Sygehus. Og det bedste ved mit arbejde, det er at udskrive en patient. Jamen, så skal vi egentlig bare have dig til at skrive under der. Vi har bare et problem. Café Nexus. Frederikke, der er ingen adgang for læger derinde. For caféen handler om ungdom frem for sygdom, som de siger. Der har de besøg af FC Midtjylland, og der har de lavet popcorn og Huxi Bak. Det er en Ferrari. Sjov, spas og løjer på et hospital. Ynk. De gør alt for at komme i sikkerhed i den café. Jeg har ikke udskrevet den eneste patient mellem 12 og 22 i snart 2 år. Og det er på grund af Café Nexus. Problemet det vokser hele tiden. Kan du overhovedet huske, hvad du fejlede, da du kommer til? Nej, det kan du ikke. Du vil bare ned i Café Nexus, ikke? Hele tiden. Andre steder, der har man indført tvangsindlæggelser. Hos os, der har vi indført tvangsudskrivninger. Ja, det er læge Torben Willemus. Jeg vil gerne bestille 2 vagter til en tvangsudskrivning på ungeafdelingen. Ja, tak. Patienterne skal hjem. Det er vores opgave som sygehus, og det er der ikke nogen lille café, der skal komme og lave om på. Torben Willemus. Ja, der er dukket noget nyt akut op. Jeg bliver nødt til at løbe. Ja. Jeg giver ikke op så lidt. Jeg skal nok få dem ud fra den café.